Her bliver kisten med prins Henrik i formiddags båret ud fra Fredensborg Slot i Nordsjælland. Efterfølgende blev den kørt til Amalienborg i København. Tusinder fulgte kortegen langs ruten. Og på Amalienborg Slotsplads der kom kongefamilien efterfølgende ud for at se på blomsterhavet og de mange hilsner. Jeg synes faktisk, det var noget ret særligt, at man kunne høre alle kirkeklokkerne, og så lige før de kom, så kom solen. Det gjorde det egentlig lidt rørende, synes jeg. God aften. Ja, det var præcis klokken 10 i formiddags, at prins Henriks kiste forlod Fredensborg Slot, og ledsaget af hele den nærmeste kongefamilie blev kørt de 38 km ind til Christian den 9.'s palæ på Amalienborg. Mange steder var biler langs ruten kørt ind til siden, og i hovedstaden stoppede masser af mennesker op for at vise prinsen deres respekt. Og dagen i dag har altså fra morgenstunden mange steder været præget af prinsens bortgang. Flaget på halv her til morgen i Fredensborg. Mange havde taget turen til slottet for at sige farvel til prinsen. Det er jo for at støtte op om vores dronning og det tab, hun har lidt nu her. Så er det vist både ham og hende den sidste respekt. Det giver sådan en særlig stemning, der er god at være en del af, synes jeg. Nu ringer de for ham. Det er helt sikkert. Imens omkring 40 km væk på Amalienborg er de første også mødt op. Det er her prinsens kiste skal køres hen. Jeg er sådan spændt. Hvorfor? Fordi det bliver spændende at se. Mm. Og det er et godt minde. De skal støttes op om. Og prinsen måske ikke har helt fået den cadeau, da han levede. Så må vi i hvert fald vise det, når han er død. Allerede klokken 8 blev prins Henriks død markeret med en sørgesalut på 81 skud. Både fra kanonerne her på Kronborg Slot i Helsingør og her på Holmen i København. Klokken 10 blev kisten ført ud fra Fredensborg Slot. Jeg synes, det var en rørende og betagende oplevelse. Og også at se alle blomsterne og alle de mennesker, der er mødt frem. Og stå bare og tænke på prins Henrik. Man havde lyst til bare at stå og være stille og nyde øjeblikket på en måde. Fordi det var smukt. Forrest prins Henriks kiste så dronningen i store krone. Kronprinsen med sin familie i krone 1. Og så prins Joachim med sin familie i krone 2. Imens tog danskere opstilling langs ruten. Prinsen kommer, fordi han er død, og de kører her på motorvejen. Som 11-årig Silja. Ja, jeg kan se bilen. De kommer nu. Hun ventede ved en rasteplads på motorvejen. Det er længere. Og her på Trianglen på Østerbro i København. Jeg synes, det er rigtig væsentligt at få sagt ordentligt farvel til Henrik. Han har betydet alt. Han har været her hele vores liv i hvert fald. Og klokken 11 ankom ligtoget så til Amalienborg, hvor mange ventede. De kommer der. Prins Henriks kiste bliver kørt ind i Christian 9.'s palæ, hvor den vogtes af værnepligtige for kongeskibet Dannebrog og Livgarden. Det er prinsens eget ønske. Jeg synes, det var fint. Yeah. Der var en god stemning omkring det, og han fik en fin velkommen tilbage til Amalienborg. Så I er glade for, at I var her? Ja. Jeg synes faktisk, det var noget ret særligt, at man kunne høre alle kirkeklokkerne, og så lige før de kom, så kom solen. Det gjorde det egentlig lidt rørende, synes jeg. Sådan meget, meget specielt. Og lidt under en time senere kom det meste af den kongelige familie ud for at se blomsterhavet foran Amalienborg. Lige pludselig så ser vi jo bare alle folk samler sig her, og jeg ser Frederik først komme ud og Mary, og så skynder vi os over og kommer helt op foran og ser dem. Det var så smukt. Ja, det var virkelig smukt. Altså man blev sådan virkelig rørt. Også for familien Rossen var i dag noget helt specielt. Det er en oplevelse, vi kommer til at tænke tilbage på og kommer til at snakke meget om. Det er jeg helt sikker på. Ja.
ja, det er noget, det har været noget helt særligt. Det kommer vi aldrig til at glemme. Prins Henriks kiste er altså nu på Amalienborg. Her skal den være den næste lille døgns tid, inden den i morgen bliver bragt til Christiansborg Slotskirke. Kisten vil blive fulgt af kongefamilien til kirken og til lyden af kirkeklokker. Kisten vil blive båret ind i Christiansborg Slotskirke af 10 officerer fra den kongelige livgarde. Og om aftenen vil kongefamilien og prinsens franske familie holde en lille privat og religiøs ceremoni i kirken. Og lad os lige en gang prøve at tage et kig på, hvad der mere præcis skal ske de kommende dage. I morgen kl. 18 bliver prins Henriks kiste altså placeret i Christiansborg Slotskirke på det, der hedder Castrum Doloris, et smertens leje i lukket kiste. På lørdag formiddag besøger kongefamilien igen kirken, og fra lørdag eftermiddag kl. 15 samt søndag og mandag har også offentligheden adgang. Og på tirsdag kl. 11 bisættes prinsen så fra netop Christiansborg Slotskirke, en bisættelse, der forestås af tidligere biskop Erik Norman Svendsen, og som kun vil have deltagelse af familien og de nærmeste venner. Og Mette Hybel, kongefamilien er jo en helt særlig familie, og lige nu en helt særlig situation. Hvordan balancerer de ligesom den private sorg over tabet af en mand, en far, en farfar? Hvordan balancerer de det med ønsket om offentlighed og kollektiv deltagelse? Alle kan jo sætte sig ind i, det må være svært på den ene side at være i dyb sorg, og så på den anden side at skulle vise sig for offentligheden i tide og utide. Jeg synes egentlig, at kongefamilien har klaret det på en ganske beundringsværdig måde. Og når dronningen i går på Fredensborg Slot vælger dagen efter, hun har mistet sin mand, at gå ud på slotspladsen og gå helt frem til de mange fremmødte mennesker, der står der, og hilse på dem og se dem i øjnene og på den måde vise dem respekt. Og når kronprinsparet og hans familie, deres familie, og når prins Joachim og prinsesse Marie og deres familie i dag gør det samme på Amalienborg Slotsplads, ja, så gør de jo noget, ingen af os kan forlange af dem, men som man kun kan have respekt for. Og jeg synes egentlig også, at de mestrer den rigtig svære balance imellem på den ene side at holde fast i nogle historiske 100 år gamle traditioner, som der jo er, når en kongelig går bort, og så på den anden side en viljestærk prins ønske om, hvordan han vil tage her fra livet. Altså, traditionerne bliver opretholdt, når prinsen i morgen ankommer i sin kiste her til Slotskirken bag ved mig og bliver lagt på Castrum Doloris, smertens leje, til offentlig skue, hvor folk igennem 3 dage kan gå ind og kigge på kisten. Og så når prinsen på tirsdag får en nedtonet, mere privat bisættelse, bliver kremeret og får sin aske delvis strøget ud over havet og delvis lagt i jorden på Fredensborg Slot, ja, så er det jo en balance, der bliver opretholdt, synes jeg egentlig, på en ganske værdig måde. Og landet over fortsatte danskerne i dag med at mindes prins Henrik med både blomster og med hilsner. Hoffet oplyste i dag, at 38.000 danskere har sendt kondolencer efter prinsens død. Og på Carl Henning Pedersens og Else Alfelds Museum i Herning har de i anledning af prinsens død gratis entré til udstillingen En eventyrlig dialog. Jeg har mødt nogen, som ikke vidste, at det lige var prinsen, der udstillede her, og de bliver meget, meget berørt af det. Lige pludselig stå midt i det her skaberværk og se en side af prinsen, som mange ikke kendte. Og udstillingen her, den viser blandt andet flere af prinsens skulpturer og digte. Og det var også prinsens kunst, der var i centrum i Aalborg, hvor folk i dag lagde blomster ved prins Henriks skulptur. Det var den, vi får i billedet her. Abstrakt Torso hedder den, og den står i Aalborg Kongres og Kulturcenter. Og lidt syd for ved Marselisborg Slot ved Aarhus er havet af blomster dagen igennem bare blevet større og større. Og så har det altså også mange steder været muligt at sende kondolencer til kongehuset, blandt andet i Herning, Thisted og i Nykøbing Mors. Og også på Aarhus Rådhus har mange valgt at sende en hilsen. Han er en mand, jeg sætter meget stor pris på. Han har meget, meget stor respekt for. Så at kunne få lov til lige at være lidt med, ikke kun at følge det på tv, men også give mine egne ord med på vejen, det har været vigtigt. Jeg tror sådan set, det er lige meget, hvem man er, om man er høj eller lav. Men man har behov for at vide, at det er påskyndet, og man har som pårørende behov for at få vide, at ens elskede, ens nære var påskyndet. Og vi har samlet mange flere fortællinger om prins Henrik, billeder fra hans liv, reportager, og det har vi samlet inde på vores hjemmeside dr.dk.